Så får vi lige alle mine dyr med. Igen på egen film. I må huske at like alle mine film ude på min YouTube. Og jeg vil blive rigtig glad, hvis I liker alle mine film ude på min YouTube. Og det er bare så I ved det, så nu ved I det. Ja, så er den der. Så får vi lige lidt mere med på egen film. Ja. Ja, jeg har mit budskab om til fødselsdagen med deres gåder. Og en lille pakke, den kommer langvejs fra. Fra Sydamerika. Tak. Den er nok fra onkel. Pak nu op. Sådan der. Rigtig hjertelig til dig med fødselsdagen. Den lille figur, vi sælger dig, er meget gammel og interessant. For man siger her, at bestemt er en interessant. Det var mærkeligt. Nu er den slut. Ja. Mm-hmm.
Skal vi se den nye krummerne? Ja. Men den ligger her et eller andet sted, enten den er på gulvet eller... Ja. Så får vi lige med.